Wir kommen på nogle begreber her til sidst. Det første, det er markedsøkonomien. Markedsøkonomien, det er betegnelse for hele det system, som jeg har prøvet at tegne med udbud og efterspørgselskurver. Hvordan pris bliver dannet, og det er noget med, at de der markedskræfter skal være frie. Og det er i forhold til, at der skal være homogen varer, homogen marked, gennemsigtighed og fuldkommen konkurrence. Produktionskapacitet, det er den kapacitet, en virksomhed har, og det vil sige, hvor meget kan en virksomhed producere. Hvad har den maskiner til, hvor meget har den personale til, hvor mange styk kan en virksomhed maksimalt producere inden for en given periode. Så har vi ligevægtsprisen, og ligevægtsprisen er faktisk der, hvor udbuds- og efterspørgselskurven det krydser hinanden. Så der, hvor de mødes, der har vi vores ligevægtspris, der balancerer udbud og efterspørgsel med hinanden, eller de stemmer overens. Indkomsteffekt, det vil sige, hvis vores kunder får en større indkomst, det kan fx være nogle forbrugere, hvor der sker en stigning i indkomsten på, inden for samfundet, så stiger deres købekraft, og dermed stiger efterspørgselen. Og købekraft, det er sådan set, hvor meget kunderne har råd til. Så har de en stor købekraft, så har de mange penge. Har de en lille købekraft, så har de ikke så mange penge i forhold til det produkt, som vi ønsker at sælge. Substitutionseffekt, det vil sige, hvis kunderne bruger et andet produkt i stedet for den her vare, eller har mulighed for at bruge en anden produkt. Der er der i bogen det der eksempel med mælk, at hvis mælkprisen på mælk stiger meget og bliver meget dyr, så vil kunderne måske foretrække, for eksempel hvis de er noget i forhold til at drikke noget, og drikke noget andet, måske ja, vand, sodavand, øl, you name it. Omkostninger, det er så, det, så at sige faktisk, det nemmeste at sige er, at det koster for en virksomhed for at producere en vare. Så det her, det den koster, det er den omkostninger, en virksomhed har. Ved prisdannes på det homogene marked, der er der faktisk også mulighed for, at der kommer et overskudsudbud eller et overskudsefterspørgsel. Jeg vil lige kort give, hvad det er. Ved en højere pris end ligevægtsprisen, så dannes der et overskudsudbud. Hvis vi kigger her, så har vi ligevægtsprisen her. Ved en højere pris, så vil der dannes et overskudsudbud, det vil sige, hvis prisen er her, jamen så vil der være den her mængde i udbud fra virksomhederne, men vi ser til den her pris, så vil der kun blive efterspurgt det her. Og det vil sige, at den her forskel, der er mellem de her to, det vil være vores overskudsudbud. Og så vil en lavere pris end ligevægtsprisen dannes der et overskudsefterspørgsel. Lad os prøve at kigge på det. Vi har ligevægtsprisen her. Vi siger en lavere pris, jamen så for eksempel, kunne det være, at det var for eksempel hernede, der var vores pris. Så stipler vi ud inden fra vores x-akse her, så bliver der udbudt det her, det er vores udbud, men der bliver faktisk til en pris efterspurgt den her mængde. Så den her forskel, der er her, det er så det, vi kalder et overskuds efterspørgsel. Her. Og ved ændring af udbuddet eller efterspørgsel, så vil ligevægtsprisen også ændres. Det vil sige, hvis vi efterspørgselen den ændrer sig, det kan være, den så bliver skubbet herovre, og der så kommer en ny linje til at lægge her, jamen så ændrer ligevægtsprisen, så ændrer udbuddet efterspørgsel, så ændrer det den mængde, som vi skal have i forhold til det, som jeg tidligere har gennemgået. Så tak for det.